Jeg tror, det bliver spændende og hyggeligt, og vil bare nyde hele dagen. Ja, glæder du? Hej, jeg hedder Marie-Louise. Jeg bliver kaldt Ise. Det kommer, fordi min lillebror ikke kunne finde ud af at sige Marie-Louise, da vi var små. Og så er jeg bare blevet kaldt Ise siden. Jeg bor i Gern, som ligger mellem Silkeborg og Aarhus. Jeg har skrevet sangen Jeg ser dig nu, som jeg stiller op med her i Dansk Pop Talent. Det er en sang, jeg har skrevet helt specielt til Dansk Pop Talent, som handler om det her med at se en person i et andet lys. Det kan være en ven, som lige pludselig betyder meget mere end bare et almindeligt venskab, og det kan også være i forhold til forelskelse. Begge ting, noget, jeg har oplevet. Hey, det vigtigste lige nu, det er, at du får lavet god lyd på din stemme, og du kan høre os. Ja, jeg vil godt have lidt mere af Jamen, musik for mig, det betyder næsten alting. Lidt en kliché, men til daglig studerer jeg jura, og så det at have noget helt andet ved siden af, som er kreativt, det gør bare, at jeg ligesom føler, at jeg bliver sådan helt menneske. Jeg håber, at folk vil tage rigtig godt imod den her sang, for det er den første sang, jeg nogensinde optræder med offentligt, som jeg selv har skrevet. Så jeg er meget spændt på det hele.